taget hul på sommerferien, og i dag var turen så kommet til regentparret. Kort før klokken 10 lagde kongeskibet til kaj i Sønderborg. Sådan har det været. Jeg har glædet mig til hele situationen. Så mange gange før. Og så har vi været her, hver gang de har været her. Med en lille blomst. Og nu er det igen. Sker der noget? Regentparrets ankomst til Sønderborg Havn markerer begyndelsen af dette års sommerophold på Gråsten Slot. Og det er spændende at møde hende. Gerda Larsen og hendes venner fra plejecentret er klar til at tage imod. Jeg synes, det er spændende at skal se hende på så nært hold, ikke? Øjeblikket nærmer sig. Og så går de hen, og så går de op og ud deroppe eller sådan noget. Også den yngre årgang har forberedt sig grundigt. Prøv at vise med blomsterne. Hvordan skal du... Eller bukke. Sådan, ja. Og endelig kommer dem, alle har ventet på. Se, nu kommer hun. Se. Derop går hun. Hun har røde sko i hvert fald. Det er røde og hvide. Ja, det ser rigtig godt ud. Det var oprindeligt dronning Ingrid, der startede traditionen med at samle familien på Gråsten Slot. Og den tradition fører dronning Margrethe videre. Det var rigtig dejligt. Og Camilla, hun fik nejet pænt, og han fik bukket pænt, som han havde øvet hjemmefra. Så det var dejligt. Kommer hun herhen forbi? Nej. Majestæt dronning. Nej. Jeg havde ikke forventet, at det blev et rigtigt håndtryk, men det var det, så det var fint, og Henrik også.